stærk og designet til at køre i landbruget. I denne udgave af PowerGear. Helge Nielsen tester teleskoplæsser fra Deutz-Fahr. Velkommen til PowerGear. I denne udgave er vi i marken med en grøn langarmet fætter her. En Deutz-Fahr Agrovector model 40.8. Modelbetegnelsen siger, at læsseren kan løfte 4 tons. Den kan stable op i 8 meters højde. Det er ret nyt, at Deutz-Fahr er begyndt at levere teleskoplæsser. Der ser omfatter faktisk 4 modeller, hvor de 2 mindste med hydrostatisk transmission og de 2 største med powershift transmissionen. 40.8 er den næststørste, og vi skal ud og prøve at stable baller, og vi skal ud og køre en jorddynge for at se, hvor meget effekt vi har på den her maskine. Modelserierne af teleskoplæsser fra Deutz-Fahr er dedikeret til landbrug, det vil sige stor effekt, en god transmission, som giver masser af trækkraft, så vi også skal trække en halmvogn her bagefter, når vi er ude og samle halmballer. Deutz-læsserne er udstyret med en fin og funktionel kabine. Her ved venstre hånd har vi retten skiftet frem og bak, og vi har indstillinger af de 4 powerdrift-gear. Her på højre hånd, der har vi joysticket, som er integreret her i sædets højre armlæn, så den følger sædets bevægelse op og ned. Her kører vi bommen ud ind, og så har vi selvfølgelig løft og kip af redskab her. De 4 kontakter heroppe, det er til at betjene de eksterne hydraulik ud på selve bommen. Den grønne fætter her, når vi kobler den ind, så kan vi justere, hvor meget olie vi vil få ud på udtaget ude på bommen. Det kan vi bruge, hvis vi kører med en kost, en oprev eller en anden ting. Her i displayet heroppe, der kan vi faktisk indstille, hvor meget olie vi skal have ud til det redskab, som er deroppe. Og her på displayet kan vi stille, hvor meget olie, der skal ud til det redskab, som vi monterer i redskabsfæstet. De 2 kontakter herude er lidt specielle også. På den yderste her, der slår vi hele hydrauliksystemet fra, så vi ikke kommer til at fejlbetjene redskab, når vi kører på vejen. Med den her, der halverer vi cirka olieydelsen ud på kip-systemet. Det vil sige, at vi kan bruge den, hvis vi skal have køre med en pallegaffel på, så vi kan meget nemmere justere den nøjagtige højde på pallegaffel for at fange nogle paller. En rigtig dejlig kabine med en stor buet forrude her, hvor vi kan se langt op, når vi har redskabet højt hævet, vi skal stable baller ind i en lade. Udsynet her til højre, nu se, nu er vi bommen hævet lidt, så tager bommen selvfølgelig ned udsynet, men når bommen er nede i niveau, så er vi rigtig godt udsyn til højre også. Rattet her kan vippes ved at løsne en håndtag herovre til højre. Det kunne være rigtig dejligt, hvis vi havde kontakt hernede i bunden af førerhuset, så vi kunne lave den funktion med foden her, så man kunne vippe rattet op, når man forlod kabinen, og træde på kontakten, og vippe tilbage, når man kom ind i kabinen igen. Her skal vi lige have fat med højre hånd, for at låse rattet fast, hver gang vi har haft den løsnet. Læsseren har selvfølgelig et system, der måler belastningen. Her på skalaen her kan vi se, om vi kører inden for det grønne felt, det vil sige, hvor at vi er relativt ufarlige. Når vi kommer op i det gule, så får vi en enkelt alarm, kommer op i det røde, så får vi simpelthen akustisk alarm, så man bliver drevet ud af førerhuset. Så skal man nok få teleskoparmen trukket ind. Her foran har vi et meget simpelt instrument, men et rigtig godt instrument, specielt når man stabler baller op i 8 meters højde. Her kan vi simpelthen se hældningen på maskinen. Skal man stable baller, hvor det er skråt, så kan maskinen levere som med ekstra udstyr herude på højre hjul, så man kan simpelthen rette maskinen op, så man kan holde fuldstændig i lod, når man kører armen op i den øverste position. Kræfterne til teleskoplæsseren kommer fra en 4-cylinder og en motor på 102 heste. Her på højre side af Deutz-Fahr Agrovector 40.8, der ligger selvfølgelig en der ligger faktisk en Perkins-motor. At det er en Perkins-motor, det er ikke nogen katastrofe, for det er en rigtig moderne Perkins-motor. Men forklaringen på, at det ikke er en Deutz-motor, en Perkins, det kunne jo være, at det er fordi Deutz, de køber faktisk hele teleskoplæsseren her fra et firma, der hedder JLG, et amerikansk firma, som producerer her i Europa, så maskinen er faktisk produceret i Belgien. Der er rigtig god orden her i motorrummet. Her foran motoren ser vi hele hydraulikdelen, der forsyner både det hydrauliske system og transmissionen. Her foran her har vi kan se, hvor meget olie vi har på transmissionsdelen. Vi har filter til transmissionen.
Og lidt længere hen, der har vi filter til motoren, og vi har, hvordan man, hvad hedder det, selve oliepinden til motoren. Og her bagerst har vi hydraulikfiltret. Om på venstre side af maskinen, der har vi et stort skueglas lige nedenunder trinbræt ind til maskinen. Der kan vi hele tiden se, om vi har olie nok på selve hydrauliksystemet. Men det, at man har hydraulikken og transmissionen delt op, det gør, at vi aldrig nogensinde risikerer at få urenheder ind i olien ved transmissionen. Når vi skifter redskab herude på læseren, så forbliver de urenheder, som vi måske får ind i systemet, udelukkende i hydrauliksystemet, og det kommer ikke ind i det fine transmissionssystem. Luftfiltret her er ligeledes let at gå til. Ud med den gule fætter her, drej en halv omgang, og ud med luftfiltret. Lettere kan det simpelthen ikke være. Så rigtig god orden her i motorrummet. Der er selvfølgelig en hel del servicepunkter, og også smørepunkter på en teleskoplæser. Man bør ikke kigge i instruktionsbogen for at se, hvor det er, man skal smøre. Det er lige her på en lille klap her. Her kan blandt andet se, at vi skal smøre bomben hver 8. time. Så kan vi se alle de andre smørepunkter. De skal smøres for hver 50 timer. Lettere kan det simpelthen ikke være, det kunne have fået det gjort. Hernedenunder, her har vi tanken til dieselolie, ligger rigtig godt beskyttet inde i selve chassiset her. Og som man kan se her, så er næsen på selve armen rigtig kraftigt bygget. Redskabsbeslaget er kraftigt bygget. Redskabsbeslaget her passer til de redskaber, som Deutz-Fahr leverer. Og vi har sat en adapter ind her, for at kan bruge landmandens øjeredskaber. Som man kan se, så rykker adapteren kun redskabet 10-15 cm frem. Derfor betyder det kun minimalt for maskinens ydelse, at vi sætter adapteren på. Som man kan se, så kræver Deutz-Fahr Agrovector 40.8 ikke meget plads, når man bruger firehjulsstyringen. Det er en meget, meget minimal venderadius, den har, og derfor er den rigtig god, når man skal rundt under snævre forhold. En teleskoplæser er ikke bygget til at være gummighed, og arbejder med en jordskål bør kun være en lille skæft for en teleskoplæser. Men Deutz-Fahr Agrovector, for vi rigtig kan mærke, hvor kraftig den er, så har vi lige monteret en jordskål og lægger skubber noget jord her. Og det er faktisk en rigtig fornøjelse, fordi at PowerShift-transmissionen giver en rigtig god trækkraft, når maskinen har fyldt skoven. Konverteren gør, at når vi skubber ind i jorddyngen, så har vi bare fuld effekt, og vi styrer bare det hele på kørepedalen. Når vi kører frem her, så er det bare at give gas, indtil at skoven bliver fyldt. Bare bruge højre fod, og så er vi i gang. Skulle man nævne en anden ting, som man godt kunne ønske sig, så var det, at man havde automatisk skiftet mellem de fire PowerShift-gear, fordi når man kører læser her, så er det rigtig dejligt at have den i første gear, fordi der er masser af moment. Men skal man læse en vogn fuld af jord, så er det omvendt også rart at få noget hastighed på, når vi kører om til vognen nu. Her er vi nødt til lige at skifte en gang op for at få hastighed på maskinen igen. Støjniveauet i læseren har været glimrende både i halmladen og ved arbejdet i skoven, men på landevejen sker der noget ved hastigheder på over 20 km i timen. Herude på landevejen, der går Deutz-Fahr Agrovector 35 km i timen, når den går med relativt mange omdrejninger, omkring 2.000 omdrejninger. Men som man måske kan fornemme, så er der et relativt højt støjniveau herinde i førerkabinen. Det er ikke motoren, der støjer. Det er simpelthen støj, som kommer ned fra transmissionen, formentlig fra konverteren. Når man måler med vores lydmåler, så piker støjen omkring 86 dBA. Og det vil sige, så skulle man faktisk have høreværn på, når man kører heri. Så det er helt sikkert en af de steder, hvor Deutz-Fahr rigtig kan forbedre deres teleskoplæsser. Det vil lave en bedre lydisolering, så man kan bruge teleskoplæsserne til at køre på landevej med. En anden ting, som Deutz-Fahr kunne forbedre ved teleskoplæsser, det er trækkraften i det høje gear. Når maskinen møder en bakke, som vi er fremme ved her, og vi har en vogn bagefter, så er det svært at holde hastighed op ad bakken, og det er ikke fordi motoren ikke er effekt nok. Det er simpelthen konverteren, som glider, så den lukker op på konverteren, så vi får effekten direkte over i transmissionen. Det vil gøre det meget lettere at komme op ad en bakke med en stor halvmål. Vi skal måske give ned i anden eller tredje PowerShift gear, men vi vil få noget bedre trækkraft og en højere hastighed op ad bakke. Det er blevet tid til at runde af. Efter at have været ude at køre med Deutz-Fahr deres nye teleskoplæser her i et par dage,
hvor vi kørte halen, og vi lægger på grund i en jorddynge og kørte transport, så er der to ting, som springer i øjnene. Det første, det er, at det er en vældig, vældig kraftig teleskoplæsser, som man kan mærke, da designet bygges til at arbejde ude i landbruget. Den skubber helt vildt, og den løfter rigtig godt. Udover at være kraftig, så er det en rigtig lækker maskine at komme rundt med, når pladsen er trang. Den drejer rigtig godt, og den man normalt plejer ikke rigtig at bruge kraftbestyring til noget som helst. Men fordi den her maskine automatisk retter op, så kan man umiddelbart bruge kraftbestyring, når man skal flytte to baller ud over fra siden af sådan en halmhus her. En anden ting, som ja, jeg vil kalde uudholdeligt, det er simpelthen støjen ned fra hydrauliksystemet. Der er nogle voldsomt høje hylelyde inde i kabinen. Min støjmåler, den peakede op omkring 86 dBA, og det er bare rigtig højt. Det er i hvert fald så højt, at jeg må anbefale at køre med høreværn, når man kører transport. Når man kører med maskinen her normalt, så vil den automatisk koble transmissionen fra, når man kører bremsepedalen ned. Det kan være en fordel, når man kører læsser en fuldfodblander, hvor man holder fuldstændig stille, når man læsser af. Men når man kører på stable balle her, så kan det samtidig være en fordel, at man lige kan fedre lidt igen på transmissionen. Ved at trykke på en kontakt, så kobler den ikke automatisk transmissionen fra, så har man fuld følelse med transmissionen gennem kørepedalen, når man lige skal have fat i to halmballe at sætte med igen. Det er også en rigtig fin detalje. En anden fin ting, det er, at man kan justere olieflowet ud til de udtag, som sidder herude foran på bommen. Deutz-Fahr Agrovector 40.8 vil være en maskine, som er rigtig anvendelig, ikke bare på et kagebrug, som vi har testet den på her, men også på et pandeårsbrug, hvor der skal flyttes meget halm, men også hvor der skal læses meget korn,